Ja, der er jo mange, der vil sige, at det er spild af tid at beskæftige sig med sådan en gammel stodder. Men for mig har det været dybt alvorligt, fordi han faktisk taler meget til vores eftertanke. Vi ser ud i en virkelighedsverden, hvor der svindles og snydes fra højre til venstre, hvor finansverdenen er gået til i grådighed, griskhed og havesyge. Og det er jo præcis det, som Luther advarer imod. Vi ser en økonomi, en økonomisk tænkning, som bygger ene og alene på, at enhver er sig selv nærmest og forsøger at mælke den trepattede ko i Jesu navn. Og det er også det, Luther revolterer imod. Og derfor er han først og fremmest en mand, man bør læse, fordi han giver anledning til, at vi skal tænke over en gang til, hvad vi hidtil har troet var faste kendsgerninger.